Hej YouTube og velkommen til Joachim og Gustav showet. I dag har det lykkedes mig at interviewe nørden Gustav. Så her Gustav. I dag skal vi snakke om tyngdekraften. Så du begynder bare. Okay. Hvis tyngdekraften ikke var her, så vil denne ballon flyve til loftet. Lad os prøve at se, om den gør det. Hovsa, det var ingen Epic fail. Okay, vi fortsætter. Hvis denne kuglepen, den falder til jorden. Hvis den ikke falder til jorden, så er der tyngdekraft. Der er tyngdekraft, mine damer og herrer. Næsten i hvert fald. Lad os prøve med nogle andre ting. Gustav. Hvad med den her metalblok? Okay, hvis den ikke flyver til jorden, så har vi tyngdekraft. Upsa. Vi ses næste gang i Joachim og Gustav showet. Hej hej!